Hørmester. Find det nærmeste Ford-værksted på Ford.dk. Der er altså lidt nu, at 350.000 mennesker besøger landbruget på Ford hver uge. Det er mange mennesker. Og de er der altså kun for at give problemer. Man har godt en del med landbrugets hjemmeside, så det man også godt se den igen. Skal du også vise din bolig frem til rigtig mange, så klik ind på danbolig.dk og bestil en gratis salgsvurdering. Oppe i det høje nord boede det gæve danske folk, som ofte måtte trodse regn og mist, så de vidste, at Ocean Rainware var bedst. Ocean Rainware, skabt til lidt af et vejr. Vil du have billigere varme, så spar op til 40% på din varmeregning med denne luft-vand-varmepumpe til kun 23.990. Eller spar helt op til 50% med dette jordvarmeanlæg til kun 28.750. Energitilskud. Lige nu kan du få ekstra 6.000 kroner i kontanttilskud, når du køber varmepumpe hos VVS-ekspert. Læs nærmere på vvs-eksperten.dk. Hos os får du bedre råd. La très beauté d'une dernière, comme la ronde de la voiture. De nombreux nouveaux petits véhicules ne sont pas bien protégés contre le climat de noir. Conservez la beauté naturelle de votre voiture avec la meilleure protection antirouille. Dintrol pour auto. Hos Garant ved vi ældre tæpper, gulve og gardiner. Vi fejrer fødselsdag, så lige nu betaler du kun 75% af prisen på et egekvarteligt væk til væk til i reglen. Og husk, vi kan opnå det og lægge det for dig. Se mere på Garant nu. Hvis du tror, at Bordershop har Europas største udvalg af øl, vand, vin og spiritus. Lige nu kan du for eksempel tage 3 kasser brusen billige Coca-Cola til kun 149. Ja. Okay, er de en af dem, der bor her i bygdelsen her, der? Ja, jeg har kendt hende i et år. Hun kælder altid med mig. Nå, ja, det er så rigtig hyggeligt derude. Ja, hun er så sød. Kan hun ikke lukke de andre, kan jeg? Jo, men det er generelt så synes jeg. Nej, det kan være, hun synes, det er interessant. Ja. Det kan være, hun synes, det er interessant. Det kan godt være. Ja. Jeg må desværre ikke have flere kalde fra boligselskabet. Nej, det er det er altså også nok, du har nu, ikke? Ja. Og hvorfor? Ja, det er, jeg siger, det er nok, du har nu 2 katte, ikke? Ja. Ja. Du skal jo også nå at kunne have tid til at kæle med dem, ikke? Ja. Og de er stadigvæk gode venner? Ja, det er det, Annelise. Ja. Det er det. Derfor lagde han en gang under hendes madras, som blev brun og blå over hele. Men så tror den sælger fra Holland. Han sagde, at det der slet ikke var ærtens skyld. Det var madrassen, der var alt for blød, for at hun da bare skulle komme ind i Drømmeland. Lige nu har vi ISO-tilbud for Forsyrkens. Finansier den nye sang uden andre at give dig. Husk, at Drømmeland holder åbent hus i weekenden.